skæv vinkel. Men det er så fordi, der står noget her, som jeg skal bruge i dag. Og det kaldes en computer. Og jeg er ikke særlig god til sådan noget der. Men jeg har simpelthen prøvet, og så lad os bare komme i gang. Og det skal lige siges, at det her det er den første gang, jeg gamer på min kanal. Det er faktisk en af de første gange, jeg gamer. Jeg har lavet ud på YouTube. Nej, det er det ikke. Men i hvert fald, så vi skal spille slider jo. Slider. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Se, der kan jeg allerede se. Ja. Skal vi vel bare komme i gang. Og jeg har lige fundet et headset, så ja. Og jeg synes lige, vi skal klikke ind på. Jeg vil sige, at han dør der. Jeg vil sige, der skulle han dø. Ellers er det næsten fint for spillet. Men i hvert fald, så må vi da bare håbe på det bedste. Nej! Nej, nu stopper det her. Er det et eller andet lag? Okay, I kan lige se det her i slow motion. Men man ser det altså her. Det er i hvert fald ret nederen det der. Og mit score det er nok til 12.000. Det kan jeg huske det var. Men jeg skal eddermame højere op, hvis jeg skal. Hvis jeg overhovedet næsten pinligt at have sådan en score. Men det må vi jo bare lige håbe på, at vi får en, der er bedre. Jeg har set masser af andre YouTubere spille deres spil. Men jeg har aldrig rigtigt. Ej, det er fordi, jeg sidder og snakker. Det er også træls. Jeg sidder lige præcis og snakker ind i kameraet. Ej, det er også træls. Nå, skidt alt. Men jeg ved sgu ikke lige, hvis jeg ikke kan blive stor, så er det sgu lidt uheldigt. Ej, jeg kan. Shit, han var tæt på det. Kæft, de sind.
nok lige øve mig lidt. Jeg er nok lidt ked af det. Ja. Men jeg håber, I vil smide et like for mere gaming. Hvis I gør det, så kommer der selvfølgelig mere gaming. Jeg tror alligevel, under alle omstændigheder, så skal jeg vise min skærm.